Lang kø ved den dansk-tyske grænse i dag. Det skyldes blandt andet den øgede grænsekontrol, der begyndte i går. Jamen, jeg synes, det er okay. Altså, jeg har ferie, så jeg har god tid. Så det har tid til, hvis det kan hjælpe. God aften og velkommen til TV-Avisen. Her i weekenden vender mange kontrolleret ved grænsen. Hver dag, når jeg gik ud af hoveddøren derhjemme hos min familie, så kom den der klump og satte sig. Mathilde Illum følte sig ensom gennem det meste af sit skoleliv. Og når først man har det sådan, så er det svært at ændre på. Jeg kan godt lide, når de siger til mig, vi er venner, du er en god ven. Jeg er glad for, vi er venner-agtigt, fordi så ved jeg, hvor jeg har den her person hen, og så behøver jeg ikke tænke over det. Sidst i udsendelsen, der skal vi også en tur til Viborg, hvor der er fest, Jesper Ifeldt. Og det har der været i alle regnbuens farver. Der har været Pride i Viborg i dag, men det er ikke den eneste fest. Der er flere fester i Viborg, og lige i øjeblikket der er de to fester ved at fusionere til én kæmpe fest. Og senere skal vi også have sport, Jonas, og du kan læse mere om kampen mod ensomhed på vores hjemmeside. Adressen er dr.dk. Videoen her viser angiveligt konflikten. You're supposed to host a meet and greet, you know, give away things. Staten. København har det, Aarhus har det, og fra fest i Viborg skal vi videre til dig, Jonas. Nu er du klar med sporten, og det har vel også været noget af en festdag set med danske fodboldøjne? Ja, det må man sige, og derfor så skal det selvfølgelig også handle om Rasmus Højlunds skifte til Manchester United. Så skal vi også se nærmere på kvindernes VM i fodbold, og så også Superligaen. Men i dag der blev det altså endelig officielt den danske landsholdsangriber. Og så er det blevet tid til en vejrudsigt. Thomas Mørk, der står du for. Ja, tak for det, og det ser egentlig ret fint ud lige i øjeblikket i hvert fald. Ja, lad os tage et kig på det for oven, for langt de fleste steder er der ganske fredeligt vejr, selvom et udbredt regn- og blæsevejr. Vi slutter med billeder fra dagens ølfestival i Viborg. Yeah! Det er femte gang, at festivalen afholdes i år med rekordmange deltagere, som jo ser ud til at nyde både solen, musikken og ikke mindst øllet. Rigtig god lørdag aften til alle. Tak for nu og på gensyn.